Hej. Hej. Skal du sige mere, eller hvad? Nå, okay. Hvad synes I om løbet? Jamen, nu står vi her som europamester, så helt dårligt har det jo ikke været. Nej, jeg er meget godt glad. Hvad er du? Jeg er også glad. Så er det jo godt. Så er vi alle sammen glade. Det var hyggeligt. Vi hyggede os rigtig ned ad den bane der. Vi har slet ikke ondt i armene, og vi sparede faktisk på kræfterne hele vejen ned ad banen. Med løgn på. Vi kunne også helt ud, og så blev det guld. Perfekt. Det var kun lige på stregen, men det var meget fint alligevel. Kim, hvordan synes du, det var? Jeg synes, det var godt. Og jeg synes, at det var en god optakt til OL. Nu har vi slået alle bådene i år. Og så mangler vi bare et stævne. Ja, det fedeste var, at nu har vi roet i dårligt vejr nede i Poznan og bedre vejr i Duisburg. Nu har vi roet i solskin her i Zagreb. Det kan vi også godt. Og så har vi roet i alle slags vejr. Det skulle da ikke være meget bedre. Så vi håber på sol i Det er faktisk den bedste forberedelse. Det er lige meget, hvordan det bliver. Det skal bare ikke sne, så har vi prøvet det hele. Vi har også roet i åkander nu. Ja, åkander, men det er jo bare godt. Så vi er bare glade. Så er vi få dem her. Det er også flot. Det er vi rigtig glade for. Er du tilfreds, Brian?